Det meste af lyrikken i dag, det er inden for en bestemt gruppe, man kalder knækprosa, men jeg har altid syntes, at det rigtige navn for det var menstruationslyrik. Den bliver fremstillet af firmaet Hulk, Klynk og Jammer, APS. Og den handler som regel om, hvor fælt det er at være vedkommende, og hvor fælt alle andre også har det, og hvor svært livet i det hele taget er, hvordan det altid alle sammen er for andres skyld. Og det hele er gået galt lige fra begyndelsen. Og det giver den slags digte, som vi har haft så mange tusind af de sidste par år. Altså den der type, hvor jeg ligesom gerne på en eller anden måde vil have lov til at læse et lille digt, som fortæller lidt om, hvordan jeg selv har haft det her i tilværelsen, og hvad jeg ligesom synes, jeg har oplevet. Det handler om min konfirmation. Den dag, jeg blev konfirmeret, kørte mor og jeg i linje 3 ud til Østerbro til en ældre syerske, der svagt var beslægtet med en moster i familien, fordi vi skulle se på en brugt konfirmationskjole, som jeg måske kunne få lov at overtage billigt, for far var flyttet hjemmefra, da jeg var 11, og der var ikke penge til en ny kjole, og jeg var meget flov over det, for jeg var den eneste i klassen, der ikke fik en ny konfirmationskjole. Og på vejen derud var der 2 folkepensionister i bussen. De sad så meget fattige ud, og jeg tænkte, de er fattige ligesom os. Vi kom derud og fik kjolen, og da vi var kommet hjem samme aften, fik jeg menstruation. Det havde jeg aldrig haft før, men pludselig var der blod i mit underliv, og det havde mor aldrig fortalt mig noget om. Hun havde kun fortalt mig om konfirmationskjolen. Den type lyrik bliver meget forudsigelig. Den bliver mere og mere maskinel. Og derfor er jeg bange for, at det, der langsomt sker, er, at den danske lyrik fra at være en grib, er ved at forvandle sig til en lappedykker eller en tarmand.